Den sidste driftdag for CP-banen var søndag den 31. marts 1968. Aalborg Stiftstidende havde i samarbejde med Dansk Jernbaneklub arrangeret særtog på banen denne dag for at sætte et værdigt punktum for CP-banen. Aalborg Jernbaneorkester musicerede, mens toget rullede ud fra Aalborg Station kl. 10.35. Særtog betroen af damplokomotivet VLTJ nr. 7, som Dansk Jernbaneklub havde hentet fra Randers til at trække toget. Toget skulle transportere over 600 mennesker fordelt på 15 vogne, og valgte derfor at indsætte Aalborg Vagbaners marcipanbrød FFJ ML1216 bag damplokomotivet i togstammen, der bestod af trævogne fra banen. Alle med den nostalgi i blodet var mødt op, fotografer, amatører som professionelle jernbaneentusiaster. Mange var med, fordi de ville give banen et sidst og værdigt farvel. Den imponerende togstamme på 15 vogne i krøllen i Nørresundby. Første stop var Nørresundby Havnestation. Bystyret med borgmester Robert Christiansen havde været en af de mest højtråbende modstandere af banen, men mange fra byen var mødt op på stationen, og der var musik på perronen. Ved stationerne Nørresundby, Vorskov, Gandrup, Præstbro og Dybvad var der planlagt ophold på 2-3 minutter, og kun i Dronninglund var der planlagt et større ophold på 20 minutter. På alle stationer var der dog tæt parket med mennesker, og stationsopholdene kunne ikke overholdes. Mellem Stager og Vesterhassing blev toget overfaldet af en flok hylende og skrigende indianer, der viste sig at være medlem af Aalborg Rideklub.
6,5 tons polske kul var blevet hældt i sække og sat på strategiske steder langs banen. Falkzonen sørgede for at vandforsyne til toget undervejs. Turen mellem Dronninglund og Rørholt fulgte mange toget fra bilen. Lund fik tog også en prægtig modtagelse. På perronen var der tæt pakket af folk, som ville sige banen et sidste farvel. Mange var mødt med skilte med tekster som "Farvel, kære gamle tog. Vi vil savne dig. Vi knuser en tårer, og flagen var på held flere steder." Sognerådsmedlem Poul Christensen holdt en lille tale på stationen. "Vi er vemodige, og det kan man forstå, når man tænker på, at byen alene skyldes banens dens eksistens. Da det første tog kom, var der to huse i Dronninglund. I 1968 er vi 1800 indbyggere. Omvendt kan man sige, at banen ved at være grundpille i et egensudviklingsarbejde har været med til at afskaffe sig selv. Banekongen abdicerer, men arveprinserne, rutebilerne og lastbilerne står parat." Dronninglund var den eneste kommune, der på mødet i 1966 for de implicerede kommuner gik ind for, at banen ikke skulle nedlægges. Thank you.
Overkørslen ved den gamle hovedvej syd for Sæby var betjent fra det lille ledvogterhus. I Sæby var der sorte mennesker på perronen, og de nærmeste gader var flagsmykkede. I lille time tog holdt i Sæby kom der flere og flere mennesker. Aldrig havde man vist banen så stor opmærksomhed. I den time tog holdt på Sæby station, var der tid til at få et måltid på Hotel Harmonien. Der blev også tid til et par ord fra borgmesteren, der i sin tale lod borgerne forstå, at de selv havde været med til at lægge banen i graven ved ikke at benytte den, men i stedet bruge rutebilen og privatbilen. 31. marts 1968 kl. 23.35 afgik det sidste ordinære tog fra Aalborg med motorvognsfører Søren Jacobsen i førerstolen. Med i toget var bestyrelsen og andre med tilknytning til banen, og der blev sagt farvel til de ansatte langs banen. Ved ankomsten til Sæby station var klokken blevet 1.47, og det blev den 1. april.